Nej, det er de voksne far, så det savner vi. Og på tæren derind, Carsten, når vi skal score fra sin hjørne der. Ej! Ja, så det skal ligge i det bagerste område. Der skal ligge en derovre, fordi de kommer nogen en gang imellem. Ja. Åh, mand, så er det så. Kom hemmelig Boben! Lukas ud på siden! Tobias helt ud! Hemmelig Boben! Mikkel helt ud! Kom nu Mikkel lidt hurtigere! Tag meter, Kasper! Tag meter! Tag meter! Kom nu med den fly! Tobias! Godt Tobias! Kasper, Lukas ligger fremad! Mikkel! Sådan. Ud på siderne! Ud på siderne! Ja, bare afsted. Der var en flot kvinde. Ej, godt dig. Mathias! Ja! Ej, mand! Hvad er det for noget? Kom, Mikkel. Stopper, kom over, gør klar her. Far? Ja. På siderne nu! Lukas fremad! Fremad! Peter, der er helt åben hoved. Tamiler, kæv! Jeg kom til at skyde bolden, fordi jeg gik hele vejen der. Jeg gad ikke få hele vejen der. Gik over låben der. Flot spillet, Kasper. Kasper, super løb der. Mathias spiller forsvarsanmelder. Ikke være hurtigt. Godt det, Mathias. Jappen. Ej, Mathias! Mathias, løb af det der!
Kom nu, Kjær. Værsgo, Mathias, kom tilbage. Godt der. Det er godt der. Mathias, den her gang. Lad Markus. Godt det der. Kom nu! Ja, score! Øj! Godt der. Det er målmand. Ej, kom nu. Ja. Kom nu, Erik. Ind. Kom, Chris. Bak, Chris. Ja. Ej. Godt, Chris. Kom nu, Kjær. Godt, Kjær. Kom nu, Lukas! Jakken! Imens, Lukas! Bak! Ej, det er godt nok. Er de holdt pause nu? Ej, hvad? Der kan være lang tid, hva'? Er det, hvor lang tid skal de spille? En halv time, så. Jamen så, er det ikke halv? Jo, men de startede med 2 minutter før de var færdige med at synge deres kampråb og sådan noget. Kom tilbage, kom nu, Mathias! Mathias, løb med hjertet. Godt, Mathias. Sparker du opad, Markus. Kom, Chris. Godt, der Chris. Ej. Så spændende, så. De står så bare fast på noget nu. Jeg kan lige gøre det. Og trøjen. Hvad? Jeg har trøje på før. Kom, Alex. Var det koldt? Ej! Var det Det var en mål, det var plus mål lidt. Mathias, der bedre. Ja. Godt, Kat. De skal spille pølser nu, de skal spille halvåret. Alex, nu vil jeg. Godt, Alex. Sådan. Kom, Lukke. Ja, det var ærgerligt. Ja, det. Jamen. Kom nu, Chris. Nu vil Chris. Godt, Chris. Mathias, der bolden. Ej, så. Kom nu, Christoffer! Godt, kom nu, Alex. Sådan. Ej, hvor sødt, mand. Han var super spark, Chris. Ja.